Her kan en hilsen fra din kone Anne-Marie. Hvordan har du haft det? Er turnéen nu forbi? Det er længe siden jeg har set dit kontrafej. Du har vel ikke glemt, at det er her du bor hos mig. Rygterne har svirret, man har set dig på en kro. I selskab med en flot blondine, hvad skal jeg så tro? Men det er sikkert nu, er min tålmodighed forbi. Du ser mig, når jeg kommer, kærlig hilsen Anne-Marie. Du gik ned i søndags for at hente morgenbrød. Jeg skulle lave kaffen. Her, godmorgen, du er sød. Nu er det blevet fredag, og du er ikke vendt retur. Så nu er kaffen kold, min ven, og fløden, den er sur. Når du læser dette, er jeg milevidt herfra. For jeg er ikke mere kun dit faste inventar. Nu rejser jeg på ferie, jeg skal flyve klokken 10. Du ser mig, når jeg kommer, kærlig hilsen Anne-Marie. Sæt dig ned og hyg dig, slap nu af med din avis. Og tænk så på, hvor morsomt man kan have det i Paris. Husk at vande blomsterne, men det er ikke alt. Der ligger 14 regninger, som ikke er betalt. Der er lukket af for både lys og telefon. Så du kan nok forstå, jeg trænger til rekreation. Jo, der er nok at se til, kære Kai, hæng bare i. Du ser mig, når jeg kommer, kærlig hilsen Anne-Marie.